Batgirl? Var du bare smuk? Og Batman og... dig, som ikke har fundet navn til nu. Og vi har badetøj på, og jeg tænkte, vi har egentlig ikke brugt den her til, hvad sådan en ting her burde bruges til. Så er du klar til en V? Jeg hader dig i sandhed. Af hele mit trolde hjerte. Ej, det gør du ikke. Oh. Ej, det gør du ikke. Det er jeg ret så sikker på. Ej, det gør du ikke. Den er fjol. Skal vi tage afsted, ikke? Skal vi rejse? Ja, jeg tænker. Se vores flaske. Vi er klar til at rejse. Vi skal bare lige sikre os, at vi har alt, hvad vi skal bruge. Tager du alle melonerne og sådan noget, og så kigger jeg lige op. Vi har et eller andet. Man kan aldrig have for mange meloner. Vil du have din... vil du have din... så du så dum. Din stenseng og alt sådan noget fjol. Au. Naja, det kan nogle andre få, hvis de nu får hvis de en dag nu finder øen. Au. Hvilket jeg håber, det gør, for det her er en mega mærkelig ø. Ja, det er virkelig farligt. Tro mig. Du kan ikke bare lage alle sukkerrørene. Nej, jeg er en god del af dem, så. Men... mm. Jeg tror, vi skal sige farvel til Friday. Han har været en stor del af vores liv, ikke? Jo, meget stor del af vores liv. Mest af, fordi vi holdt ham fanget, så han var en del af vores liv, vel? Men det er jo... det er bare kartel. Han havde ikke noget valg. Hvad med linser, der er i bur? Skal vi sende hende op til de andre linser? Men er hun stadig i bur? Det tror jeg. Tror jeg altså ikke, hun er. Jeg synes, jeg så hendes røv. Vi kan prøve at se, om hun jeg kan ikke genkende den røv flere kilometer væk. Jeg vil ikke vide mere. Jeg elsker det, når verden ikke løber, der bare store huller midt i det, ikke også? Jo, hun er sandt med op. Det kan jeg se, for det er glow. Jo, hun er deroppe. Jo, hun flyver op i luften hos mig i 2 sekunder. Jeg tror lige... Du skal også slippe hende fri. Nah. Sådan der. Så har jeg lovet det igen. Ej, Friday, min ven. Vi siger farvel. Vi håber, du vil... Du skal kysse ham farvel. Nej. Han har en pølsenæse. Hvad er kæft? Har du nogensinde tænkt over, at de villagers faktisk har en pølsenæse? Nej, ikke for nu. Det ligner virkelig Notch, han har, hvad hedder det, taget en pølse og bare klæbet på. Åh, Linse. Se, hun er det der. Linse, nu skal jeg vise dig, hvad du fortjener. I can show you the world. Linse, jeg ved, vi tror, vi har været igennem meget. Men ja. Slå op med dig. Men... jeg kan ikke lide din race. Så... jeg har indpakket en... indpakket... ja, jeg har indpakket en aftale med Gud, om at jeg skal gøre en ende på alle jeres lidelser af jer linser. Jeg er glad for, at du forstår det. Og... ja... Det gør mig sgu ikke rigtig ondt at sige, at jeg er nødt til at slå dig ihjel nu, men... Linse... ah! Det gjorde du ikke. Du er så fucking død. Jeg dræber dig. Den var så fristende. Jeg dræber Linse, og så dræber jeg dig. Nej, du gør det. En pjat. Jeg kan selv styre det skib. Okay. Nej, kan ej. Der var prøve igen. Du gør den her, du skal bare... ja, Linse. Du skal ikke vende røven mod mig. Det her, det virker bare meget mærkeligt. Okay, Linse, jeg er ked af det, men... men det bliver aldrig dig. Men det bliver aldrig jer. Fuck dig, Linse. Okay. Det var en meget let måde at gøre det på. Jeg kan ikke lide Linse. Og der er en svamp. Den skal være med. Skal vi have en svamp med? Ja. Fjol. Au. Hvor er du henne? Tror jeg, på taget. Op på taget? Hvordan fanden vil du komme der? Det ved jeg ikke, men jeg fortsætter med at kravle. Holy shit! Der er pludselig et træ. Nå. Jeg kunne ikke komme længere op. Jeg vil se, om man kan få en god udsigt, men en god udsigt? Og derfor kravler du op i et træ som en anden abe? Ja. Har du ingen manerer? Nej. Jeg troede, du var en fin dame. Jeg er pirat. Ja, okay. Du har fat i nogle seriøse ting her. Åh, oh, jeg er oppe på toppen. Der er en god udsigt heroppe. Hvad fanden?
Og jeg er en trold, vi er ret gode til at klatre, men lige nu der er jeg meget, meget forvirret. Tja. Hvordan i alt helvede er du? Jeg er på vej herop nu. Nu skal jeg bare lige finde ud af, hvordan jeg vil gøre det her. Hvor bliver du af? Nej, du snyder bare. Ja, jeg kravlede det første stykke, og så blev jeg for at hoppe. Prøv lige se en udsigt. Ja, og der er det der bjerg der. Det der bjerg, vi fuckede op? Ja. Og kravlede op af? Jeg har altså mega rart med at sidde lige her. Au. Du føler dig tryg. Ja. Du udlagde min tryghedsbot. Vi har sagt farvel til Friday. Var der mere, noget vi skal have med hjem? Noget vi skal huske, så vi ikke sådan fortryder, at vi nogensinde har været. Du skal lige klare det hop der. Ja, det kan jeg simpelthen ikke. Det bliver sjovt. Og så giver du dig mindre hopplads. Okay. Ej, giver mig mere. Okay, så godt. Kom så, Zoppy. Synes du gjorde det. Se, en dag bliver du en ægte trold som mig, der bare hopper rundt i træerne og se lige hvor langt ned. Det er det vigtigste, man må aldrig kigge ned. For hvis man kigger ned, så går det altså galt, især når man har hikke. Hold op. Kan du lige forestille dig det der, hvor man bare hopper, og så hikker man, og så falder man bare. Det er bare hikke, det er bare sådan automatisk. Okay, så kom med mig, Sophie. Sophie? Fandt du den? Sophie? Den er ikke så god, som jeg troede. Den går ikke bare vejen ned, eller hvad? Nej, den går kun ned ad vejen ned. Oh. Men ved du hvad? Jeg kan godt lide kage. Så mange skills har jeg, så jeg går baglæns ned. Så hopper baglæns, Sophie. Hvor kom vi ind? Det er sådan lidt mærkeligt, det er vores sidste dag. Det bliver mærkeligt, det bliver hårdt. Det er som om vi dør. Det er vores sidste dag i sommersolen. Sidste dag, hvor vi er nødt til at have badetøj på. Truck, truck, truck. Okay. Hvad har du gang i? Jeg synes, vi skal lave noget, inden vi tager sted. Hvad skal vi lave? Klar? Udover klatre i træer. Prøv at stille dig. Hvor er du henne? Her, lige her. Wait, what? Hvor er du? Du er der. Hvad fanden har du gang i? Kom her. Klar? Nej, hvad fanden? Vi skal have et truck party. Unstop. Truck. Vent lige, jeg siger om bag, så jeg. Truck. Ved du hvad? Truck. Jeg har tænkt mig at... Trick. Jeg sagde det til mig selv. Det gik ild. Det gjorde en... Nu brænder twerk-scenen. Nu er der ikke meget twerk-scene om lidt. Meget er det egentlig trist. Kumbaya, man. Ja. Jo, det er så for pøf. Jeg har ikke mere mad. Jo, jeg har noget mad her. Mad. Jeg var godt til at smide det ind i stedet for. Er det ikke flot? Hvorfor tager den der med? Det ved jeg ikke. Jeg så den. Det brænder så smukt, det er som Sankt Hans. Det er Sankt Hans bålet der. Vi fik jo aldrig rigtig fejret Sankt Hans, du i. Ah! Brænde, mine børn, brænde! Du må ikke drikke det alene, Sophie. Ej, men så er det bare noget mere. Sådan der. Jeg kan lige, du bygger ovenpå det! Gør det bare højere og højere. Ah, vent, kom op! Jeg kan flyve. Jeg ved ikke, hvor skide god idé det er. Okay, du var bare en smule fucked. Din ting er sådan pænt meget død. Jamen, det er jo sidste dag, så jeg tænkte, at skulle bare os. Jeg vidste ikke lige den der... Jeg vidste... Jo, det burde jeg egentlig have tænkt over. Tæpper kan ikke flyve, uden de ligger på tæpper. Du nakker min ting.
Jeg har dit svær, som er noget af det eneste, der overlede. Alt andet er i gang med at brænde. Hvad med min bøf? De brændte. Brændte min bøf. Ja. Nej, der er dem der. Ah, jeg redde noget hegn. Er der andre ting, jeg kan redde? Nå. Den brænder igen. Og igen. Jeg har ikke rigtig mere gulv til, at vi kan sådan få det af til Sandhans. Okay, mit svær? Der. Ja. Tror jeg vil... Burde jeg gå tilbage? Jeg henter noget mere at brænde. Ja, fra lige en lejder. Okay. Skal du have noget, skal du have noget træ? Her, så får du noget mere træ. Futter lige det her af. Nogle flere ting, du kan få det af. Der er alle de her dejlige ting af. Ja ja, bare få det ind af. Alt skal brænde, min bruder. Så regner jeg med, at vi ses derovre om lidt. Ja ja. Jeg sætter lige potteplante i det fine luksushus her. Som vi byggede på første dag, eller som jeg byggede, mens du heller ville vande i junglen. Du er sjov. Nej, den kommer nemlig lidt, eller du kommer måske herover, eller det ved jeg ikke. Jeg er trods alt. Den kan stå på sengen, så kan vi have snabt den der. Det vil jo bare være beautiful. Wow, jeg kan virkelig ikke bruge noget mad. Jeg skal på et eller andet svampestuning. Jeg burde overveje at lave en svampestuning. Måske burde jeg virkelig. Du kunne gøre det, men du kunne også lave noget andet. True. Måske burde jeg lave en svampestuning. What the fuck? Sophie? Fuck. Nej! Jeg er fucking fanget på en lortø! Uden Sophie nu. Så er spørgsmålet, om det er en god eller en dårlig ting. Det er en dårlig ting. Men lige, hvad hvis hun er død? Sophie, kan du høre mig? Sophie? Jeg står her, og jeg trykker. Tydeligvis stod, ellers ville hun sige noget grimt om min røv. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og dog. Jeg er lidt af. Jeg flytter ind hos Friday. Når gamle venner dør, så må man jo bare forny. Det bliver nogle meget lange år, det her.